Hej, jeg hedder Marie Marschner. I 7. klasse havde jeg allerede haft 3 kærester. Hej, jeg hedder Christian Hetland. Jeg faldt over det her fotoalbum fra min barndom. Så er det jo sjovt at dykke lidt ned i en skoletid. Her der er for eksempel et klassebillede fra 5. C. Hej, jeg hedder Kasper Krasimir, og min historie fra folkeskolen handler om, da jeg gik i 7. Vi har fået nye klasser, og jeg ender så med at sidde sammen med de 2 mest populære på skolen. Og jeg skal så sidde imellem dem, og de er tilfældigvis også kærester. Så jeg tænker, at nu er det sådan mit store moment til at blive en af de populære. Så jeg har forberedt en masse jokes hjemmefra, og synes selv, at jeg er røvgrineren. Så går min stemme i overgang, og det er i alle 3 måneder næsten specifikt til dagen, at min stemme går i overgang, så jeg nåede aldrig at få fortalt en rigtig sjov joke, men ender med at ydmyge mig selv i stedet for. Der er nogle kærestebreve fra dem, som jeg har fået. Der står her, vi elsker dig. Ved du, at Tasha også godt kan lide dig? Hej, jeg hedder Marie Boda, og et stærkt minde, jeg har fra folkeskolen, det var, da jeg gik i 4. klasse, hvor jeg skulle optræde med nogle veninder. Og vi skulle lave en a cappella-version af Spice Girls-nummeret Wannabe. Vi forberedte dansetrin og sådan noget, men det var især noget med det her med, at teksten den skulle sidde lige i skabet. Og så skal vi optræde, og så kan jeg bare mærke, hvordan der bliver grint rundt omkring. Og jeg kan så forstå, at det engelske, jeg synger, det er noget fuldstændig vulapyk engelsk, fuldstændig hjemmelavet. Og det var meget pinligt. Det er flere kærestebreve. Her der er fra det er fra julespillet, hvor at jeg spillede her sammen med Line Nielsen, der spillede jeg troldefar. Kære Niels Skærlund. Undskyld at jeg kaldte dig for Skærøst i 2005. Det var ikke i orden. Og jeg overskred dine grænser. Du var faktisk en virkelig god matematiklærer, selvom jeg havde matematik. I apologize. Hej, jeg hedder Jakob Madsen Kvols, og jeg har gået i skole i Toftlund i Sønderland. Og på et tidspunkt der starter der en dreng fra København. Han snakker ærke københavnsk, har store tykke kassebriller, går i 70'er tøj. Dagligt får han buksevand, bliver hængt op på knæregn uden foran skolen, bliver låst ind i depotet. Og særligt slemt er det en dag, hvor de propper ham ned i sådan en lille bitte kuffert. Der ligger han så og skriger hele spisefrikvarteret. Ingen gør noget ved det. Hverken lærer eller ledelsen eller også hans klassekammerater. Det kan jeg godt fortryde den dag. Og her der er et skolefoto fra 3. C. Skal jeg fortælle mere?